dag er på det hotel her. Vi skal videre til næste hotel. Er det ikke bare lækker? Der er så varmt. Det er just der 35 grader. Kan I se? Jeg vil se baggrunden. Det er Indonesia lige nu. Det er så sjovt, drengene. Vi tager som så mange selfies. Alle tager så mange selfies. Seriøst, prøv at se her lige nu. Prøv at kigge her. Prøv at kigge. Prøv at se her. Australia, Ocean Federation. Look, look guys. Look, look, look. Sexy India. Yeah, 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 yeah. We're all so sexy. Chilling, yeah! Jeg er så træt. Prøv at kigge her. Drengene, vi chiller så meget lige nu. Say hi, Brett. Stretch me. Nå, venner, jeg skal vise jer, hvor jeg bor hen, og hvor lækkert og dejligt det er. Lige nu står jeg faktisk i midten af det hele, nogenlunde. Men jeg kan lige prøve at vise jer på en anden side, hvordan det ser ud. Sidder vi som morgen er her. Det her sted er så stort, det er helt vildt. Kan I se? Det er kæmpe. Og jeg bor oven på tredje sal. Der står nogle drenge, der lige venter på de andre. Vi skal afsted, vi skal op på bjergene, endnu højere op. Kan I se, det ikke lækkert? Og så går endnu længere dernede, det er helt vildt. Det er så romantisk her, det er helt vildt. Jeg er virkelig velsignet, og vi kan takke nemlig, at jeg får lov til det her i mit liv. Det er så surrealistisk at være her sammen med de andre deltagere. Og det er så en fed nemmelse, og det er så lækker her. Jeg nyder hver sekund. Det er helt vildt. Ej, vi ankommer til et virkelig hyggeligt sted. I skal prøve at se her. Det er så hyggeligt. Er det ikke bare hyggeligt? Er det ikke bare sød? Det er så fint. Jeg glæder mig til at prøve at spise her. Come on! One! It's Denmark in OCM! One! Det bliver så spændende. Jeg vil lige vise jer den der side, venner, for at se, hvor fint det er. Er det ikke fint? Prøv at kigge. Det er det folket herovre. Nogle af dem har så tørklæde på, fordi det er faktisk et muslimsk land i Indonesien. Det vidste jeg faktisk ikke. Seriøst, venner, jeg er virkelig taknemmelig at få lov til det her. Det er helt vildt at repræsentere Danmark en af verdens største svømmebrancher og få lov til at nyde smukke Indonesien. Kan I se? Det er så smukt. Prøv at se her, venner. Udsigten er så lækker. Og vi skal tage photoshoot lige derovre, helt derovre for enden. Kan I se det? Drengene står derovre lige nu. Og så skal I se herovre. Prøv at se her. Indonesien er så smuk. Prøv at se her. Lige nu er de i gang med at lægge make-up derinde. Kan I se? Det er så hyggeligt. Og så herovre på kig. Lige nu er vi på toppen af bjerget, så er det faktisk rigtig, rigtig smuk her. Indonesien er så smuk. Det er aldrig nogen som venner. I skal se alle de her deltagere. Prøv at se, hvad de er på. Prøv at se, hvad de er på. Er det ikke vildt? Prøv at kig her. Prøv at se, de alle sammen har det samme tøj på. Ligesom mig. Prøv at se her. Er han ikke nuttet? Det er Ozzy. Det er også i drengene. Girls, you love that, girls? You got me here. All I need is love. Oh my god, venner. Vi er gået helt op til toppen i Indonesien. Og der er så højt op, vi har brugt seriøse i forfærdelig tur her op til. Ikke? Og I skal se det her. Er det ikke smukt? Prøv at kigge her. Er det ikke vildt? Jeg skal vise jer, hvor sygt det ser ud. Prøv at kigge her. Kan I se det? Og folk er kommet helt derned fra. Det er så smukt op, og klokken er hvad? Er 4 om morgenen, og vi skal nå solnedgang. Eller solopgang hedder det. Nu er vi kommet endnu højere op, op på toppen af bjerget. Kan I se, hvor smukt det er i Indonesien? Hvad ser I skyerne heroppe? Wow. Se solen. Så smukt. Og mennesker omkring. Der er min far, min mor. Hvor en hård godtår op til, men det var det værd. Kan se, hvor smukt det er. Jeg er toppen af fucking vulkano. Jeg går så højt op. Jeg er helt færdig.
vulkaner bagved, og det stinker. Der er drengene. Fucking hard! Fuck mit liv! Det er så sygt, prøv at se her. Prøv at se udsigten. Jeg er gået helt herop, og jeg er faktisk rigtig bange for højde. Og mega stejl. Det er så uhyggeligt. Det er mega smukt, men mega uhyggeligt. Og bagved er vulkaner, og det stinker bare. Så hej. Terrence. Yo! What's up? Alex. We made it. Yeah. Say your followers are... Jeg gjorde det! Oh my god, jeg gjorde det! Det er sygt det her! Og jeg fandt ikke, jeg gjorde det. Jeg var helt deroppe, og nu på vej ned. Jeg fandt ikke, jeg er bange for højde, og jeg gjorde det.